Den nye udstilling Vertigo på Aarhus har samlet 5 af de bedste internationale samtidskunstnere. De har lavet 5 installationsværker fra forskellige steder i verden. Værkerne har det til fælles, at de afspejler den samtid, de er skabt i. Udstillingen viser, hvordan at man kan se vores samfund som et samfund, der er på randen af en tid og på vej til at gå over til en ny tid. Det er en periode, som føles svimlende for os alle sammen. Det er svært at få hold på fremtiden, fordi den virker uoverskuelig. Det er ikke nemt at forestille sig, hvordan der ser ud om 10-20 år. Og det gør det svimlende, det gør det svært at forstå. Så udstillingen her er sådan en lakmustest for den menneskelige eksistens lige nu. Der føles som om, at man er på gyngende grund. Vi har prøvet på at lave et vist forløb i udstillingen, men der er ikke sådan en fast fortælling, man skal igennem. Det er 5 individuelle bud på, hvordan kunstnerne ser den her fremtid her. Og det, der er så fantastisk ved kunstnerne, det er, at de er den her form for seere. De ser ofte samfundsudviklinger, før at vi som mennesker ligesom forstår dem. Så på den måde så skubber kunsten på vores virkelighedsforståelse og ligesom skubber os hen imod at se verden uden den fernis, som vi normalt dækker over. Man kan se den fra lørdag den 9. april og frem til midten af september. Og 我就会彻底在这个无意识的空间旅行中迷失。